don't know about it. They got a fetus. Ligesom det der knud, det der, med far, dig, mig og Kalle og din far, hvor, vi, hvor han kaster sig. Oh! Ui!
stram. Du bliver ved. Hvis du rammer, så går jeg nok. Fælder dig og knipper dig. Det er svil. Okay, jeg Jeg er bare... Jeg skyder den af hovedet på dig. Jeg gør det lige. Prøv. Jo. Bare kæmpe på mig. Have a good. Det kan ikke ramme, jo. Løbe.